videregående skole, gik i noget dialog og fik samlet ja, den historie kan vi da godt tage det i Rotaryklubben. Der er 2 store Rotaryklubber oppe i Hjørring. Den ene af dem, i stedet for at sende pengene til Østen eller et andet sted, før godt for nogen, så tænkte det skal være noget i vores nærområde. Så de kontaktede os, og så spurgte om ikke vi ville være med til at lave et setup til 5 af skolerne i Hjørring. Og så var der 5 skoler, der blev ind, så betalte de halvdelen af setupet her. Så det kører vi sådan en hel undervisningsrækkefølge med det op igennem 2012. Og det giver altså også bare noget sammenhold på skolerne og noget på tværs der. Og det er de samme lærere, der er med hele vejen igen. Og så vil jeg sige, at der står over 200 af de her læringscentre rundt i Skandinavien, fordi de mikroværksted, som vi kommer fra, de er jo Legos partner i Danmark, Norge og Sverige. Så. Men I er velkommen til at komme over og kigge lidt mere på sagerne, så vi kan guide jer lidt ind i det. Det er noget energi. Yes. Bliver de så flyttet rundt på skolerne? Borgerne her? Ja. Nej, de har et helt komplet center på hver af de 5 skoler. Så de har Rotary har givet 50 millioner, og skolen givet de sidste 55 i Odense står der 40 rundt om kommunen, så der er sådan flere steder, hvor man har lavet nogle forskellige setup. Der er også nogle skoler, der går sammen om at få et center, der står centralt et sted, hvor man så kan booke sig, og så kan man låne det i en aktiv. Så der er mange forskellige måder, der er det. Kom over og høre lidt mere om det. Så du har taget en stak brochurer med? Ja, der ligger nogle brochurer herovre, hvis I har lyst til at sætte op hjem. Alle lige for et bibliotek, der må I da have et rum til det.